Det vi står ved her, det er jeres kompressorkølebokse. Ja. Vi kører 2 kompressortyper. Vi kører en 22 liter, og det vi kalder en 40 liter, den er faktisk 38. Vi har valgt kun at køre på kompressor. Da kompressor er den eneste køletype, hvor du kan være sikker på, du i hvert fald får minusgrader. Lige meget hvor varmt det er udenfor. Begge køleboks kalder vi 2-stjernede køleboks. Det vil sige, at vi garanterer dem, at lige meget hvad temperatur du har, går de ned til minus 12 grader. Vi har elektronisk display på. Det viser 1. Hvad temperatur er der i køleboksen? 2. Du kan klikke på den og sætte den til den temperatur, du ønsker, der skal være i køleboksen. Så hvis du klikker ned til minus 5, så når du har klikket ned, så blinker displayet 3 gange til dig, fortæller dig, nu begynder jeg at køle derned. Og så køler den ned til minus 5, og så stopper kompressoren, når den er nået til minus 5. Og der har termostaten så en hysterese, det vil sige, at den har 5 grader, så når du har sat den til minus 5, så køler den til minus 7, og når den så når op omkring minus 3 grader, så starter kompressoren igen. Da det er kompressor, og det er 230 volt køleboks, de mennesker, der gerne vil køre den på 12 volt, der har vi en power inverter, der kan gå ind og køre dem. En PS 500 power inverter kan gå ind og trække begge køleboksene. Den sidste køleboks, vi har, det er det, vi kalder en absorbing køleboks. Absorbingen kører på ammoniak som kølevæske. Det vil sige, at den kan maksimum lave en forskelstemperatur mellem ude og inde i køleboksen på omkring 20-22 grader Celsius. Fordelen ved den køleboks her, det er, at den kan både køre på gas, 230 volt og 12 volt. Man stiller og tænder for den. Der stiller man temperaturen, og her tænder man for gassen i den. Den er meget økonomisk på gas, men stadigvæk, vi kan ikke fryse mad i den. Vi kan bruge den som køl, og ikke som noget andet. De bokse her, kompressorboksene, kan de både køle og fryse på samme tid? Kan man have begge dele i på samme tid? Ja. I rummet, vi har heroppe, selvom vi har sat den til minus 20 grader Celsius, så kommer der ikke frost i det rum. Okay. Det vil sige, heroppe kan du have smøret og osten liggende, uden at det bliver stenhårdt. Resten af rummet, der er det, temperaturen går ned. Køleskab har normalt en meget stor fordamper siddende på bagsiden. Og det vil sige, fordamperen, der sidder på bagsiden, bruges til at køle væsken af kølevæsken. Det har vi ikke mulighed for i sådan en lille boks her. Så derfor sidder der samtidig en ventilator i, for at køle kølevæsken ned igen. Så man skal sørge for, at der er en god udluftning, sådan som luften kan cirkulere. Den anden ting, der er ved kompressorkøleboks, og det er ikke bare køleboks, det er også dit køleskab derhjemme. Hvis I går ind og læser på det, så lige så snart du har tiltet den over 45 grader, så må du ikke sætte den til. Okay. Kølevæsken skal have lov at falde til ro. Vi havde før denne her i kompressorversion, og der var vi udsat for alt for mange gange, at når folk skulle have den ud af campingvognsdøren, så havde de den op på højkant. Men de var lige kommet til Italien, og nu ville de gerne have koldt vand. Så de tog den ud af campingvognen, satte den til med det samme, og så går det galt. En køleboks, i det den har været vippet, der skal den stå cirka 2 timer, så kølevæsken får lov at falde ro igen. Hvad sker der, hvis man ikke lader den få ro? Den kan ikke køle ordentligt. Okay. Og der kommer luft i systemet. Den begynder at sige blub.
Det begynder at boble, og den vil ikke køle ordentligt ned. Sådan, om det er vores køleboks, eller det er dit milde køleskab derhjemme, har du vippet over 45 grader, så skal du lade det stå og falde til ro. I har en smart lille handy støvsuger her. Ja, vi har kigget på mange typer støvsuger, og de fleste batteristøvsugere synes vi, at de suger ikke ordentligt. Og den anden ting, det er, at vi skal lade batteriet op hele tiden. Så vi har valgt at gå en lidt anden vej, nemlig at gå på en 230 volt støvsuger. Og den her, det er en 600 watt. Så den suger faktisk, som din støvsuger derhjemme. Den kører poseløs. Den har en blokade liggende herinde i, så støvet ikke falder forlæns ud. Og så kan man køre den videre. Hvis man vil have den som gulvstøvsuger, sætter man tæppe på. Smart. Og klikker håndtaget ind. Ja, så har man jo... Så har du en gulvstøvsuger. Der følger selvfølgelig de obligatoriske ting med. Der følger en ekstra slange, så når du skal have gardinerne gjort ren, eller hønnerne i campingvognen, så er det let. Vi har en radiatorbørst, eller radiatornæse, der kan sættes på, eller en lille hønnebørst. De her ekstra små tilbehør, skal de sættes på slangen også? Det kan de også, ja. Så hvis man skulle længere ind, så er det også muligt. Alt efter, hvad du selv vil. Så det kan du selv køre rundt. Så den er udmærket til bil, til campingvogn, til båd. Igen, den kører på 230 volt. Ligesom vores køleboks. Hvis man gerne vil have den til at køre på 12 volt, så kan man bruge vores power inverter ET 500 PS. Den kan trække den. Sådan. Det er født en 220 volt, men kan ved hjælp af vores power inverter køre på 12 volt.